Vi kører. Kan du høre mig? Okay, er I klar? Så kører vi. Okay, vi skal bare lige se, hvor meget fart vi kan få på. Jeg har fundet den her. Jeg tror, det er en racerbane. Jeg kan ikke helt syde det. Ja, men det ser ret fedt ud, og man kan komme op på ret meget fart. 400. Hvad er det? Shit. Jeg tror, det er en ny rekord i at flyve længst. Kom nu, oversyn. Så i det. New PB. 3 stjerner. Hvad er det herovre? Der var både eller hvad? Der var ude der. Kortet er ødelagt. Så det, kortet var ødelagt. Kortet er helt nede af hjørnet, det er ødelagt. Nej, det er sådan mere. Jeg kan godt se, hvad det skete, hvis man kører den anden vej. Det kan jeg godt prøve. Jeg hader, når man kører ind i sådan gas. Bare lige for at gøre det lidt mere ægte, ikke? Så det ikke federe ud. Det håber jeg i hvert fald. Okay, se nu. Okay, jeg justerer mit kamera, og så vender jeg mig lidt på hovedet. Det er fint. Så jeg vil følge den stil. Og det der ligger alt for nær igen. Okay, det der, det var... Der er mange indstillinger til kameraet. Okay. Prøv at køre hele vejen. Man kan ikke se stierne mere. Hvad sker der? Jeg skifter. Ja, skifter. Okay, er jeg klar? Kør. Ja, og herinde. Wow. Er det ikke banen, det her? Der var nok ikke noget. Tak fordi I så mig. #reklame for Forza 5.